Bjørnen trykkede på knappen. Alle fangens klæder faldt af, så han stappede dem ind i vaskemaskinen. Akkurat da han skulle gå, mærkede bjørnen pludselig, at noget var galt. Han kastede også ind de røde sokkene sine. Bjørnen prøvede at åbne døren til vaskemaskinen, men håndtaget var ødelagt. Vandet inde blev rødt, så alle fangens klæder blev farvet rosa. En fange stirrede sin på bjørnen, men bjørnen lod, som han ikke lagde mærke til det. Han tog en ske med mat i munden, blev straks kvalm og klagede højt over, at det smagte forfærdeligt. En fange ved siden af ham advarede: aldrig fornærm kokken. Men bjørnen var ikke red. Han gik ret ind på køkkenet, men kokken var allerede rasende. Alle fangene blev bekymret. I det øjeblikket spruttede bjørnen ved et uheld ketchup over hele kokken. Han fik panik og prøvede at tørke det bort, men det blev bare værre. Han snudede sig for at bede om hjælp, men alle fangene gemte sig under bordene. Kokken brændte af riseri og greb bjørnen. I kaoset stappede bjørnen en sandwich ind i kokkens mund. Kokkens ansigtsudtryk ændrede sig. Han blev chokeret. Sandwichen, som bjørnen havde lejet, var dejlig. Derfor kundgjorde han, at bjørnen skulle blive assistenten hans. Næste dag jobbede bjørnen sammen med kokken. Bjørnen dyttede appelsiner med næsen sin. Kokken pressede dem til juice, hakkede der retter skallet i gryten og tilsatte sukker. De lavede perfekt appelsinmarmelade. Da det blev tid for måltid, spiste alle fangene appelsinsmækkende sandwicher. De var svært glade og applauderede de to. Det gik og legede bjørnen mange desserter, og hele fængslet blev lyst og fuldt af glæde. Men efter en stund savnede bjørnen familien sin dybt. For at takke bjørnen bestemte fangene sig for at hjælpe ham at rømme. Om natten hoppede de ind i en tunnel og krøb ud gennem vaskerummet. De løftede bjørnen med en vogn. Bjørnen klatrede op i klokketårnet, greb pendlen og klatrede højere. Han kryb langs tandhjulene til taket. Efter at have fået tag i nøkkelen, snak de sig ind i kantinen, tog en dug og en gasstank og klatrede derefter tilbage til taket. De brættede ud dugen, tændte gassen, og pludselig steg en varmluftsballon op på himlen. Alle fangene rømte sammen. Bjørnen kom endelig hjem og blev genforent med sin for længst savnede familie. Liker du denne smarte bjørn?